Halløj, alle mine dejlige freaks. Velkommen til denne video. Halløj, Bamshi. Mange tak til de fem sidste, der er med til at støtte serveren. I er nice. Men lad os komme i gang. Se om jeg kan finde nogle knapper. Nej, med videoen. Okay, alle mine dejlige freaks, velkommen til en video her. Jeg er lige i hulen, fordi der her var sidst, og sidst jeg var herinde, der var faktisk lige inde i, undskyld, ikke hulen, fortabt igen. Sidst jeg var herinde, der var lige inde og raide en diamantmine, så jeg tænkte, at det var nice nok. Så vi starter lige her i denne episode. Først vil jeg lige forklare, hvorfor der ikke er noget facecam, hvorfor er lyden måske ikke helt så god, som den plejer at være. Jeg ved ikke lige med lyden fra Minecraft, hvordan de er i forhold til sådan ting. Det er rimelig beklageligt. Jeg har sådan et dual setup, hvor jeg har to forskellige computere. Og den måde, det fungerer på, det er, at den ene computer, den spiller spil på, og den anden computer, den sender jeg data til. Og på den måde, så... Yes, der er diamonds! På den måde, så... hvad hedder sådan noget? Så har jeg et video capture card i den anden computer, som så kører ind. På den måde så har jeg to forskellige computer. Det er skide dejligt, specielt med streamer og den slags ting. Men nej. Jeg skulle tage min streamcomputer her i dag, så den jeg optager stream på. Så den harddisk, som jeg gemmer alle mine ting på, de videoer optager som ting, der kunne jeg skulle faktisk ind og en episode jeg har optaget og finde den. Den fandtes bare ikke mere. Nu har jeg lige prøvet at tænde den igen nu her. Nu er selve harddisken, som sidder på mit, altså, jeg ved ikke, der står sådan en scanning and repairing drive, 0%, den stod cirka en time. Så det er sådan rimelig negativt. Jeg ved ikke lige, hvad der sker med den, så det er muligt, at nogle af de næste videoer her, det simpelthen bliver uden facecam, det bliver uden alle mulige fancy ting, fordi at lige nu der optager direkte på den computer, det er slet ikke sat op til. De nye OBS, jeg henter ned, har jeg slet ikke kunne få til at fungere ordentligt. Så jeg er sådan et gammelt OBS studio her med screen capture og sådan ting, så det er også muligt, at det lagger lidt og bare, ja, det er træls. Men jeg vil gerne til at lave nogle flere videoer igen. Så jeg har faktisk sådan sat mig et mål i dag, at jeg skal i hvert fald have optaget 5 videoer, eller noget i den stil. Så vi starter simpelthen med en fortabt video her, og nu fik vi så lige en hel del flere diamanter. Og det, så spørger mig, er i hvert fald rimelig nice. Så det kunne være, at vi skulle prøve at se her, der er nok nogen her i hulen, som simpelthen er i til. Ej, undskyld. Der er faktisk ikke nogen tilbage igen lige pt. Det var lidt rip. Så hvad synes I egentlig om sådan en episode her, hvor vi sådan starter lidt noget andet? Man kan sige, nu er vi meget tilbage igen, men man skal vi sådan... Jeg nogle gange har sådan lidt svært ved, hvad skal jeg sådan lige blive med at optage, kan man sige. Fordi vi har lavet... Jeg tror, det er der episode 42 bliver det nok, det her. Det skulle have været 43, fordi jeg har optaget en video, men ja, det ser ikke ud, som om jeg får den video igen. Hvis jeg gør, så kommer en lille random, så laver jeg nok lige sådan en intro, der hedder, den her video skulle have kommet tidligere, derfor så er der ikke alt, det giver mening. Men sådan er det lige. Derudover så vil jeg faktisk også lige sige, at vi holder os lige her i februar, 25% rabat. Så hvis man har lyst til at købe noget, så er det altid en nice lille ekstra ting at spare lidt penge. Goddag, Muko. Ja, du er så fin, er du. Der er faktisk en lille sugarcane, det tror jeg ikke lige, jeg har set før. Det er nice nok, faktisk. At gøre sådan, altså man kan sige, tit så er det sådan lidt det samme, alle folk gør, ikke? Men ham her, han er anderledes. Skal vi lige prøve at lave sådan en lille house tour? Skal vi lige gøre det? Mr. Bjørn Cool 8. Tak fordi vi må kigge en tur ind i din selv. Han har et K. Så enten så er han venner med, eller har nakket en smuk monster, eller er smuk monster selv. Det må tiden så vise. Så har han en masse kister her. Har lidt sugarcane. Hvad? Det forstår jeg ikke helt det der. Så har han et enkelt græskar der, noget, lad os lige prøve at tage ned nogle her. En masse mere sugarcane, og så har han... Hvad i alverden er det der for noget? What, det forstår jeg slet ikke, hvad det er. Vi prøver at hoppe ned i det. Så hvis det er en fæld, så får han altså en rimelig mange diamanter nu. Så vi prøver lige at gå ind her. Nej. Er det sådan et fiskested måske? Kan det passe, at han kan fiske, og så ryger jeg ned under her? Nej. Han kan egentlig gå så hurtigt i vand. Er det ikke unormalt? Er det fordi, der er noget over mig, eller hvad? Og det forstår jeg ikke. Hvis folk lige ved det, så må de gerne skrive i kommentaren. Det kunne være nice. Jeg sidder og kigger op på kamera. Der er ikke noget kamera, mand. Så det er sådan lidt dumt, kan man sige. Men tak for kigget, Bjørn Kuhl. Det kunne være sådan, at hvis du sådan skulle sådan
begynde at bygge lidt ting ind i de her episoder, andet end bare, skal man sige, hovedhistorien. Hvis nu du har en selv, som du synes er mega nice, og du rigtig godt kunne tænke dig, at jeg viste den i en video på et eller andet tidspunkt, så må du meget gerne skrive i kommentarfeltet her, så skrive dit navn, og så også samtidig skrive, hvilket kapitel du er i, og cellens nummer. Hvis vi lige kigger på en celle her, så kan jeg så se, at der for eksempel den her celle, den hedder 4D1. Det er det, der står i rødt allerøverst oppe, og 4D14. Det vil sige, det er kapitel 4, D for donation, og så 14, fordi det er celle 14. Så ved man også lige det, hvordan vi vælger at navngive vores celler. Så lucky. Hov, er der en heroppe? Hallo, han skal lige... Nej, det var der så ikke. Det var en helt anden... ja, der er en, der har købt noget. Vi skal altså lige have noget gang i noget GG her, så lige om lidt. Jeg tager lige vores... Den her. Så der kommer lige en Bycraft, der er det ikke meningen, at komme frem. Men det gjorde det så lige. Så det håber folk, de ligesom kan leve med. Vi tager så også lige det her Foxy Gear. Det er noget, jeg tror, jeg fandt i en kitpack. Kan det ikke passe? Så... Yes, men det kan godt, vi bare lave lidt anderledes video den her gang. Og så simpelthen tage en tur ned til hulen. Det er der er flest lige nu. Og se, hvad der sker dernede. Og med, der sker et eller andet spændende. Det er faktisk lidt nøjeren, fordi at... der står godt, at jeg optager herovre, men jeg kan ikke se nogen steder. Fordi det er så gammelt, det her OBS. Jeg kan ikke se, hvor lang tid jeg er optaget. Det er faktisk lidt, det er lidt nøjeren. Så jeg har ingen idé, hvor lang den her video den bliver. Vi må se, om vi kan lade være med og lave et eller andet helt forfærdeligt. Hvis vi lige tager et kit her. Jeg har en del kit, men det er selvfølgelig ikke alle, jeg bare sådan må gå og tage. Black Friday, det ville være et sygt kit. Men det dur ikke. Vi tager kit Smoke Monster. Bumsy. Bam, bam, bam. Vi har et Golden Apple. Et Smoke Monster Sharpness og det ene eller andet her. Så det er nice nok. Det burde kunne gøre, at vi lige kan holde os lidt i live, om ikke andet. Så kan vi også lige gå ud. Vi har smokebomben her. Kan vi lige gå ud og nakke den mine her. Lige få lidt ting. Boom. Og så lige... Hov. Kan vi ikke nå op en mere? Sådan der. En mere. Ja. Det larmer. Jeg håber ikke, det larmer for højt dernede der i forhold til mig. Det er lidt rimeligt, hvis det gør. Og så har vi lige en minehastbombe her. Skal vi lige mine lidt? Det kunne egentlig være hyggeligt nok. Så vi miner lidt her. Prøv at mine. Det er sådan noget med, at jeg skal så prøve ikke at banke ind. Det er heldigvis uld, den her mine, så det er sådan lidt nemmere for mig. Ikke at banke ind i de andre ting her. Så det er faktisk en fordel. Der fejlede sig alligevel. Fik jeg det uld der? Godt. Det må jeg lige proppe tilbage igen. Ej, så er det forkert. Nej, hallo. Sådan der. Sådan der, sådan. Så kommer på plads igen. Det var ikke så godt, gutter. Det var ikke så godt. Ej, der kommer silverfish. Åh, det er rigtigt, der er silverfish i den her mine. Det er fuldstændig glemt. Det er ikke så godt. Jeg tror faktisk ikke, jeg får dem, fordi jeg tror, jeg er insta... Eller ikke insta-miner. Jeg får de der stone-dimser. Men er det så... Det er ikke monstersten mere, er det? Nå ja, for minet er det? Det kan jeg selvfølgelig ikke lige se. En eller anden, prøv lige at mine dem, jeg smider ned her. Mine dem, mine dem, mine dem. Okay, er det ikke... Nej, det er det ikke. Der er no monster i dem. No monster til Molotov. Monster Molotov, han er så dejlig og super lækker. Lækker smæk. Åh! Kan du godt væk, din lille lorte? Fucking skider ikke, mand. Chok. Vi skal ikke dræbe mig, mand. Hallo? Hvad er det for noget svineri? Prøver jeg at dræbe? Der var lige en god pickaxe. Tak for det. Der er faktisk en smuk monster pickaxe. What? Det er vildt nok. De dræber mig! Kom! Jeg kan ikke det her. Så kigger jeg på kameraet igen. Ej, jeg savner mit kamera, mand. Vi må så op og køre igen snart her. Så det bliver vi nødt til. Goodie, jeg tænker, at vi lige tager en lille løbetur her. Så ser vi lige komme ind i sikkerhed, inden der er nogen, der kommer og kværter mig. Sådan der, mand. Det er dejligt. Det er bare sweetie peasy. Ja, sweet peasy. Så skal vi lige fiske lidt her. Vi fisker, Molle, han fanger fisk hele tiden.
Jeg fik faktisk sådan en kule tinglingfisk der. Jeg har indkøbt Kitchali KK. Whoop whoop. Ej, så fik han ikke. Rip. Ja, så kigger vi lige her. Morten, han er ude at fiske, mens han kigger på de indfødte The Baby Master. Baby Master er meget trælse små dyr. De går og prøver at stjæle Molles fisk. Det duer simpelthen ikke. Ej, jeg har stadig min stemme her. Jeg tror, det virker. Jeg ved faktisk ikke, om det kom frem tilbage, så hvis ikke... Det her, det lyder som en dejlig gammel mand. Så er der ikke noget galt, men det satser vi på, det gør. Så jeg kan ikke huske, hvad den der... Er det ikke dejligt? Jo, lige præcis. Så vi har stadig lidt... Justin Bieber! Og det skal vi selv lege lidt meget mere med her i det nye år. Det skal vi simpelthen have gang i. Så, men først og fremmest, så skal vi altså have gang i det her daily freaking upload igen. Jeg håber, at folk de er fresh. Og kan give mig lidt opbakning, han har sagt, til vi bare skal i gang her. Så, yes. Whee! Skal vi se, kan jeg også fiske helt op i det der vandfald? Ej, jeg er ikke langt nok tæt nok på. Prøv. Ah, come on. Sådan der. Ej, så sidder den fast. Kan jeg ikke lige hive den lidt ud, så? Come on, hiv den lidt ud. Come on. Come on! Kom nu! Hvad er det for en lorte fiskestang, mand? Den kaster for langt, gør den. Kom nu! Okay, det kan jeg ikke finde ud af det der. Der er jo et fiskeparty her. Vi fisker, og vi partier hele dagen lang. Vi skal have noget, ved du hvad? Vi skal lige feste. Vi skal feste. Så vi tager lige et kit. Krudtpakke. Og så kigger vi lige på, hvordan det fungerer. Sådan der. Yay! Så har vi lige nogle raketter. Whoop, whoop. Tænker, det er lige sådan en dejlig... lækker ting at lægge. Mens vi fisker her, så kommer lige lidt krudt og lidt hygge her. Øj, hvor er det dejligt. Det er så super lækkert fedt. Ja, det er helt tosset. Kom så. Hvorfor kommer ikke nogen fisk nu, mand? Hvad sker der? Sådan der. Yes. Han tog min fisk. Jeg elsker kylling, mand. For fjern da. Så er det ikke bare nok min fisk. Det er en lille nød. Jeg flygter, eller hvad? Kom så. Og jeg skal nok lige... feed først her. Kom så. Så gav vi lige. Kom så. Kom, jeg elsker fisk. Lækker kylling. Kom så. Yes, kom så. Jeg elsker kylling, han skal dø, og det gjorde han også der. Bumse. Ja. Han smiler. Nej, hvor er det dejligt at dø. Så det er lidt... Ja, det er jo sådan, det er. Hvad hedder det? Jeg tror egentlig, at det var den video så. Alle mine dejlige freaks. Jeg ved simpelthen ikke lige, hvor langt vi er, men... eller hvor lang tid det har taget, hedder det nok nærmere. Men jeg håber, det blev en god video. Nonetheless. Så... Kan jeg det godt, alle mine dejlige freaks? Indtil vi ses næste gang igen, så må I have det. Som altid. Fantastisk godt. Hej hej.